Klokken er 10 minutter over 19, mandag den 14. juni 2021. Og hej med jer derude. Jeg håber, I nyder det dejlige vejr. Og I også nyder EM, som I jo lige er blevet sat i gang. Nu er det sådan, så jeg yderligere engang efterspørger noget dokumentation fra Vadholm 7, stuen til venstre. Og det gør jeg på henblik af, at jeg kan få noget indsigt i, hvem det er, der saboterer mine ting. Vi ligger ind med nogle beviser for, at kvinden derinde, hun er fra ungdomskonservativ. Så det er noget, vi kan fastslå, at det er ungdomskonservativ. Om hun stadig er meldt ind i ungdomskonservativ, det er jo så spørgsmålet. Det er ikke sikkert. Men det har jeg en stærk fornemmelse på, stadig forekommer. Hvis der er nogen, der har noget information omkring den mand, hun bor sammen med, så sætter jeg også meget stor pris på at få info omkring det. Vi har snuset os frem til i hvert fald nogle tip omkring hans person. Men det er stadig ikke fastslået endnu omkring hans erhverv. Han giver sig ud for at være tømrer. Men der er et eller andet, der forekommer, som om, at det ikke helt hænger sammen i hvert fald. Det er jo også det, der forekommer med min overbo. Han er også tømrer. Men han sidder i døgndrift ind over min person. Så der foregår i hvert fald noget lusk, som ikke skal foregå i hvert fald. Vi har nogle mennesker, der er flyttet ind, som har noget at gøre med mine private ting. Og som giver sig ud for at være tømrere. Overboende har relationer, som knytter Aalborg kaserne. Og jeg selv ved, at Aarhus har en forbindelse til England. Og det er jo også det, teorien går på, jo, at vi har en besættermagt over fra England i dejlige, lille, idylliske Danmark, som desværre ikke er så idyllisk dejligt længere, i hvert fald ikke i min bevidsthed. Det har ikke været i hele mit liv. I mit eget hjemland, på grund af den her besættermagt. Og lad os dække lidt dybere i, hvad der egentlig foregår hjemme på bogpælen, for nu har I alle sammen i hvert fald set frem til at se EM-fodbold. Jeg selv har ikke været så opsat på det denne her gang, må jeg alle indrømme. Jeg har ligesom lagt mit fokus på et andet tidspunkt, så folk i hvert fald fik et indblik i mine opdateringer omkring fodbold. Og en relation i hvert fald til en inspirationskilde fra Madrid. Og det kan I jo se også i min opslag. Desværre så fik psykiatrisk afdeling jo ødelagt det. At de her sindssyge mennesker, vi har i vores land, ligger inde med en eller anden sindssyg tro. Og det er jo den, vi gerne vil have rusket frem. De her røvhuller i vores land, som er en eller anden besættelsesmagt. Og de kunne ikke lide, at jeg spillede bold jo. Nu begynder jeg igen. Så de gjorde jo meget i deres magt, jo for at få mig ødelagt, rent ud sagt jo.
en af de ting, man jo foretog sig, det var jo, at man kørte mig jo ned kort tid efter, man havde fået mig indlagt ud på psykiatrisk afdeling. Da man jo prøver at udnytte min person til en sammenføring med en araber, som muligvis var knyttet op til kongeriget i Saudi-Arabien. Det fik vi aldrig bekræftet. Men jeg ved i hvert fald, at tyskerne har et eller andet sindssyg med hensyn til, sammen med United States of America, som jo så nok også knytter England og Skotland til den dur jo. Et eller andet sindssyg med hensyn til deres olie derovre i hvert fald. Og deres guld. Så de vil jo meget, meget gerne jo være forbundet på en eller anden måde. Og det mente de så lige, at de skulle udnytte min person til. Det var jo så igennem TV2 og Sverige, hvor man lå og stalkede mig under en periode, jo, hvor jeg stoppede alle jo for at finde ud af, hvad der foregik på min bogpæl. Og hele humlen ligger i den lejlighed, der hedder stuen nummer 7 til venstre. Så jeg vil meget gerne have yderligere information omkring det her Ross. Desværre er det jo, at jeg har indset, at konservativ er jo et sektlignende parti. Og det må I jo også indrømme, at det, jo, det kan I vel også godt se. Nu skal I huske på, at Barfod sad der jo før Palle. Så man har jo indsat Palle efter Barfod. Barfod var ude og lave de 13 hunderaser, som jo ramte min person personligt, efter at man har prøvet at sammenføre mig med en udlandsk kvinde. Hun var ikke den første, vil jeg så have lov til at sige. Det var inden, at jeg indså, hvad der egentlig foregik omkring mig. Jeg begyndte at beskæftige mig med det, for jeg har ikke beskæftiget mig med det, men jeg vidste, der var noget galt. Og det kunne jeg jo se, da jeg blev smart, at den var helt gal. Og at de her røvhuller jo, som bor ved siden af mig, og det har altid været den lejlighed ved siden af mig på bogpælen, som har overtaget mine private ting, og har udnyttet regeringen og den udøvende magt til at ramme min person. Og de 13 hunderaser har jeg jo sagt, at man har lavet på baggrund af, at jeg skippede den kvinde, man prøver at sammenføre mig med. Og af den årsag, så lavede man de 13 hunderaser. Og det gjorde man jo, fordi at jeg endte op sammen med min hund, og at de ligesom ikke rigtig kunne røre mig i den forstand til deres sindssyge lortetro. Som jeg jo stiller nogle spørgsmålstegn omkring, hvad den tro er gjort af. Om det er en eller anden jødisk Abraham sindssyge. For så er det jo FN. Og så har vi altså at gøre med en sammensværgelse, som er opstået efter 2. verdenskrig, som knytter Sverige og England sammen ind over lille Danmark i at pådutte dem, de anser for at være tyskere. Jeg har også fået at vide af svenskere, at alle danskere er tyskere. Så er spørgsmålet så, hvad tyskere er. For russerne blev også inviteret af tyskerne. Det gjorde Danmark altså også, vil jeg gerne lige have lov til at sige. Så Rusland er måske inde i billedet også på grund af et emne, som er opstået efter 2. verdenskrig. Nu er Poul Schlüter, han er lige død. Også en statsminister fra konservativ. Tiden var en anden dengang, så fokus lå nok ikke, som det gør den dag i dag. Men på grund af, at vi er blevet digitale, så kan de komme frem i lyset. Og I kan i hvert fald se det Palle, han repræsenterer. Man håner lidt danskerne, når man indsætter en mand som Palle. Det mener jeg i hvert fald.
Også blandt andet det, jeg har påvist med, at Palle han står og fumler med noget ned omkring sin bukser, sin knap ned omkring bukserne, hvorefter at han glor over på formanden fra DF, og så smiler han herefter. Dybt useriøs agering, ikke kun fra Konservativs parti, sådan stort set alle partierne på Christiansborg udviser det her useriøsitet. Men det er jo ikke kun i Danmark. Det her kommer jo også fra udlandet af. Vi kan i hvert fald se, England og Amerika også udviser samme useriøsitet. Hvilket jo så ligger sådan rimelig åbenlyst, i hvert fald muligvis, hvor at partierne muligvis stammer fra. Vi kan i hvert fald se inspirationskilden i hvert fald muligvis er udlandsk. Det kan også være, at de bliver fundet fra udlandet. Noget, som danskerne jo ikke får indsigt i. Men konservativ repræsenterer jo også sort-hvid. Det billede, man har manet op igennem rigtig lang tid, som man jo pådutter visse individer, som man jo også har påduttet min person bag min ryg, at andre mennesker mener, at de skulle blande sig i mit privatliv, mit sexliv, og at de kunne tillade sig at overvåge det, uden at give mig info omkring min egen gøren og laden, omkring mit privatliv. Nej, jeg bryder mig ikke om konservativ. Ikke efter, at de ramte mig personligt med hensyn til hundeloven, og jeg den dag i dag sidder med et spørgsmålstegn, i hvert fald om man på regeringsplan i hvert fald har lavet hundeloven for at ramme mig. Da man åbenbart havde en eller anden sygelig sekt i gang ud over min person. Vi kan se, der er et samspil mellem Liberal Alliance og Konservativ. Og vi har set, at tidligere beboere oven over mig har været knyttet op til Liberal Alliance. Spørgsmålet så er, om det har været Liberal Alliance, der har været bosat over mig. Noget tyder på det. Så har vi altså snak om både Liberal Alliance og Konservativ. Noget andet, som jo også forekommer jo, det er jo, når at der bliver udtalt på tv, at DF som regel opstår på tv, når der forekommer en hån af min person. Og nu er det sådan, så diverse medier jo er ejet af All Media, hvilket jo så stiller mig nogle spørgsmålstegn omkring DF. Om det er en form for militærapparat af Republicans. En form for besættelsesmagt, som udgiver sig for at være noget, som de ikke er. Ja, jeg har også stemt på dem til tider. Jeg har også ladet mig narre, indtil at det blev personligt. På sådan måde, at hån forekom direkte på tv fra deres parti. Men yderligere endnu en gang stiller jeg spørgsmål, da jeg ved, at Socialdemokratiet er noget, som værterne på DR i hvert fald gerne vil mane frem. Og de i hvert fald ønsker at skulle sidde på regeringen. Det kan man også se før valget, hvor godt der blev snakket om Socialdemokratiet fra diverse værter på DR.
Så spørgsmålet er, om det er meget snudt udtænkt, at hver gang, at DF har haft noget at gøre med nyhederne, med TV på DR, om det så er meget snudt udtænkt fra All Media i at få mig til at tro, at det er DF. Op til valget jo, så vi jo også, hvordan man prøvede at fryse DF ude. Vi havde Paludan, og vi havde Nye Borgerlige. Nye Borgerlige, som jo repræsenterer Pia Kjærsgaard, kan man jo godt sige et eller andet sted, der hun er en kvinde og formand for sit parti. Så hun håbede måske at kunne tage de stemmer, som har givet DF sine stemmer, og så tage dem til Nye Borgerlige ved at mane et Pia Kjærsgaard billede frem i et nyt parti. Og måske kunne splitte DF i to. Fordi Paludan stillede jo så også op, og han håbede måske så at kunne tage de fleste af mændene fra DF. Og vi ved, at Paludan, han er advokat, og han har siddet i Radikal Venstre tidligere. Så om det er et spil for galleriet, det er spørgsmålet jo. Nu med de demonstrationer, jo, han foretog sig jo, hjalp jo til med, at vi fik en rød regering i Danmark. Som jo så yderligere endnu en gang kan få en til at stille nogle spørgsmål omkring Republicans yderligere endnu en gang. Et eller andet demokratisk Republicans, som bruger demokratiet og Republicans som en ping-pong-ordning. I hvert fald har været mit spørgsmål igennem en del år, at vi egentlig ikke har noget valg. Jeg blev jo også gjort opmærksom på, at hvis jeg flyttede væk fra min bogpæl, at jeg ville få kamp. Og det gjorde man jo med hensyn til Langeland-situationen. Yderligere endnu en gang udnyttede man jo mediet, blandt andet for at nå mig. Men yderligere også for at skabe kaos for et andet parti i vores land. Egentlig ikke tænker på vores land, men udnytter situationen for at skabe noget splid for Socialdemokratiet. Den ordning, som Mathias muligvis ville have foretaget, var måske den bedst mulige løsning, pengemæssigt, og for hele Danmark. Og ligge udrejsningscenteret jo på Langeland. Men selvfølgelig, der er ikke nogen, der vil have et udrejsningscenter lige meget hvor i Danmark. Om det er på Langeland, eller om det er i København, eller hvor fanden det så end er, så er der ikke nogen danskere, der ønsker det ved deres side jo. Men hvis man skal se på helhedsbilledet, så var man måske den bedste løsning for Danmark. Det må Mathias jo have tænkt ud, tænker jeg. Det kan godt være, at langelænderne ikke bryder sig om det, jeg siger nu. Men det er jo på vegne af hele Danmark, jeg siger det her jo. Og så har vi nogle enkle DF'er, Republicans, som jo udnytter situationen for at skabe noget splid, som jo får nogle konsekvenser for alle danskere i hele vores land. Da ordningen bliver dyrere, og løsningen skal laves et andet sted. Som mange partier jo muligvis nok også bakker op om, fordi at de yderligere måske så kan få Socialdemokratiet lidt længere ned med nakken. Vi vil gerne have vores frihed. Og dem, som er inde over vores liv, og forhindre vores
frihed er selvfølgelig ikke velkommen i vores land. Jeg som indfødt dansker med gener helt tilbage til vikingerne, mener jeg på en eller anden måde i hvert fald har helle og ikke skal finde mig i den behandling i mit eget land. Årsag må være en besættelsesmagt, der sidder i alle partierne på Christiansborg og modarbejder hinanden og ikke tænker på vores land. Yderligere kan vi også se, det har forekommet i Venstre også, hvordan man presser sine egne partimedlemmer til at gå af ledelsen, som muligvis også er del af det her besættermagt, som jeg ikke ved, hvad er, men muligvis er noget, som forekommer efter 2. verdenskrig. Som en form for modstand mod vores danskere i vores land, på grund af, og så er det, vi går ind i historien, og sådan lige for at komme kort ind på det, i 1700-tallet, ja, så går vi lang tid tilbage, det ved jeg godt, men desværre, det er vi nødsaget til, for det er det, der er forekommet op igennem historien. Men i 1700-tallet, inviterede man jøder ind i Danmark. Det gjorde man med den årsag, at de havde forstand på økonomi, og at man kunne se, at det skabte velstand i andre lande. Så i 1700 inviterede man åbenbart jøderne ind i Danmark. Men der er et eller andet her, jeg ikke kan få til at stemme. Fordi så vidt jeg ved, så var det under nogle befalinger fra kongen, at i under samme periode, at vi kunne se en hekseudryddelse også i vores land. En hekseudryddelse. Som jeg den dag i dag er overbevist om, har været en undskyldning for at udrydde royale slægtninge. Da hvis vi går en generation tilbage, eller to, hvordan er kongen, han har været ude og haft op til flere elskerinder i Danmark, og dermed er der flere royale børn ude i lille Danmark. Og i 1700-tallet inviterer man sjovt nok jøderne op i Danmark. Plus vi kan se, at en hekseudryddelse tager plads i vores land. Og han hed Frederik den 3., som var indsat året før, at jøderne blev inviteret ind i vores land. Det var Frederik den 3.'s styre. Noget, som også blev afspejlet over i England og nogle andre steder også i vores nabolande. Så det har ikke været en hekseudryddelse, som er forekommet. Det har været undskyldningen. Men det har altså været royale mennesker, man har ønsket at brænde på bålet. Hør hvad jeg siger, for at bevare vores kongerige, og at der ikke var royale slægtninge. Næsten som taget ud af Bibelen også med Salomon, hvor han gik ud og beordrede alle spædbørnene slået ihjel af de første fødte drenge, da Jesus Kristus kom til verden. Og desværre, jeg ved ikke, om der er nogle relationer med hensyn til den jødiske tro under vores kongens regering, eller
da han reagerede. Man kan selv gå ind og slå datoerne op, og hvornår de forskellige de døde og så låget, hvis man ønsker selv at blive klogere på det. Men så ved vi jo så, senere hen i historien, så forekommer der også det, at vi kan se, at der er nogle royale, som falder. Det skaber første verdenskrig omkring 1900. Plus minus, jeg kan ikke lige huske, det må man selv gå ind og slå op, hvis man ønsker at blive bevidst om det. Men der er nogle royale, der falder både i Rusland og i, var det Bulgarien, eller, nå, det må I lige selv gå ind og slå op. Men der var i hvert fald en kvinde også med to børn, som blev slået ihjel. Vi har yderligere også, hvis vi går også tilbage i tiden, der skete også noget i Frankrig, vil jeg gerne lige have lov til at sige, hvor de royale måtte flygte fra Frankrig af. Det kan man også lige gå ind og nærstudere. Det forekom også i Rusland, hvor den hele kongefamilien blev slået ihjel over i Rusland. Spørgsmålet er, fordi at den her hekseudryddelse, spørgsmålet er, om kongeriger er faldet rundt omkring, på grund af at man har beordret royale slægtningen slået ihjel. Det er et spørgsmål, i hvert fald jeg godt kunne tænke mig at få nogle svar på. Fordi nu er det sådan, så nu får vi en diktator under 2. verdenskrig, som har oplevet 1. verdenskrig, og som ved, at det har noget at gøre med de royale. Og her ser vi en ekstrem jødeudryddelse i Norden. Man henter simpelthen alle jøder ind og får dem gasset og slået ihjel. Ja, vi får bare at vide, at han var sindssyg og det ene og det andet. Det er, hvad vi får at vide. Fordi tyskerne tabte, så vi vil aldrig få en anden version at vide. Forstår I det? Det vil altid være den version, vi får at vide af dem, som vandt. Men spørgsmålet er, om man har givet den jødiske tro skylden for nogle af de masse henrettelser, som er sket tidligere i historien. For sjovt nok blev de inviteret op i Norden i 1700-tallet under en hekseudryddelse. Jeg ved ikke, om der eventuelt skulle være en sammenhæng. Der blev også stiftet omkring samme periode noget hemmelig organisation også. Også i Danmark. Men jeg synes, det er lige vigtigt, i hvert fald lige at tage nogle af de ting med, for at man kan forstå, hvad der sker op i vores tid. For nu er det sådan, så de her royale individer i vores land åbenbart lige pludselig ikke har plads i vores eget land og skal være overvåget. Og det ene og det andet i døgndrift og sygeliggjort. Fordi man åbenbart er så fucking hunderæd, at sandheden kommer ud på bordet, og folk de vågner op og ser hinanden i øjnene og forstår, hvad der foregår i vores land. Og hvad der altid har foregået siden muligvis 1700-tallet.
muligvis. Jøderne har en tro på Abraham. Okay? Abraham. Abe. Så muligvis fremstår de med brun hud og brune øjne, muligvis. Men noget andet er forekommet op i vores nord, og det er det her mix mellem vores slægt herop og deres slægt. Så muligvis forekommer der de her individer her, som ser ud ligesom os, er hvid i huden, men muligvis forekommer med brune øjne. Noget, som man muligvis yderligere har studeret i at lave det her mix. For at gøre os til dem eller noget. Ja, jeg sætter bare teorierne ud. Og det gør jeg, fordi jeg mener, at det er teorier, vi har brug for, at der er nogen, der kommer med. Så at vi ikke står som et spørgsmålstegn, hvor vi hører hjemme, og hvad der egentlig foregår ud over os, når vi udmærket godt ved, at vi ikke er mentalt syge. Men vi bliver bekriget i vores fucking eget land. Men vi ved ikke, af hvad og af hvem. Vi kan bare se en systemordning gå ind og lukker permanent ned for os. Og chikanere os på vores privatliv. Lige i mit tilfælde, der har jeg jo udlagt nogle ting, som man ikke kan modargumentere med. Som giver mig magten i mit ord. Og af den årsag har jeg nok yderligere muligvis fået i hvert fald en krig på halsen. Men det hele for mit vedkommende har jo været at få de her ansigter frem i lyset, så jeg ved, hvad jeg er op imod. Og jeg kan jo desværre se, at politiet er åbenbart ikke på min side, da man er så nede og drægtig over for mig. For det første så håndhæver man loven for konservativ. Det er en ting. En anden ting er, det er, at man i hvert fald ikke giver mig rettigheder at man ved, at der forekommer påstand mod påstand, men herefter så tager man bare en vurdering og sætter mig over for en læge. En læge, som vurderer herefter, at jeg skal på psykiatrisk afdeling, selvom der ikke er noget, der er sygt. Noget helt normalt, som påstand mod påstand forekommer. En læge, som får... hvor meget var det for en samtale med en patient? Det er lige, lige forekommet i radioen og i tv her for ikke så længe siden. Som får, jeg ved ikke, hvor mange tusind kroner for hver patient. Og hvad var det for 40.000, han lavede på en dag, eller hvad? Ja, selvfølgelig. Så bliver jeg sat over for en læge. Fordi det er jo det, der er forekommet. Siden de prøvede at sammenføre mig med en araber, hvor de sagde, at der lå rimelig meget læs på mine skuldre, eller vores skuldre, sagde de under den periode, for de har skægget rødhårede røvhuller. Den her besætterorden fra Skotland, eller vi kan i hvert fald se, at de her skotter kommer ind igennem Sverige, som må have relationer til Facebook, som dermed nok også er en del af all media, som åbenbart er en militærmagt, som i hvert fald kan se generere over fra United States of America i samarbejde med England. Ja, igen, historie for at forstå den skotiske del, at der var en del rødhåret fra Skotland, der ville have land over i Amerika. Derfor har vi relationen. Og nu kan vi se, at de royale i hvert fald går i samarbejde med United States of America om en eller anden sindssyg model. I har siddet og sammenfører mig.
Og så prøver de at dirigere mig sammen med en muslim, en araber, palæstinenser, som jeg ikke den dag i dag ved om har haft royale slætning fra Saudi-Arabien. Ja, Dubai, bye bye, ikke? Jeg stiller mig spørgsmål stadig den dag i dag. Nu er det sådan, at de er udmærket godt klar over, hvor bevidst jeg er omkring deres sindssyge foretagende af mit kærlighedsliv på mit fucking bogpæl. Så nu gør man alt i deres magt for at få fjernet mig fra min bogpæl og indlagt mig på en psykiatrisk afdeling med politiets hjælp. Og politiet siger, at det er den eneste måde, de kan hjælpe mig på. Fuck dem, du. Jeg tror ikke, at de er blevet oplyst. Fordi yderligere nu endnu en gang, når man kommer ind på psykiatrisk afdeling, så prøver man fucking endnu en gang prøver at se, om man kan anmase mig sammen med udlændingen. Og sammen med andet. Man prøver altså at lave sammenføring på en psykiatrisk afdeling. Der sidder mennesker på psykiatrisk afdeling, der planlægger mit sexliv og fucking mit samliv på psykiatrisk afdeling. En eller anden soldat fra Slagelse Kaserne kommer ind og siger til mig, en kvinde, der kommer over og siger til mig, at vi er blevet indlagt herinde, fordi vi skulle være sammen. En skide soldat fra Slagelse Kaserne kommer ind og siger, at det har noget med Amalienborg at gøre. Nu med nogle relationer til Grønland. Hvad er det lige, de fucking biller sig ind over, ud over i mit fucking liv, hva? Ingen mennesker vil finde sig i noget så sindssygt, som jeg skulle finde mig i. Og der bliver ikke gjort noget med de her kriminelle mennesker, som stadig er bosat nede, hvor jeg bor. Den udøvende magt kan åbenbart ikke udøve magt over for dem. Det eneste, man ønsker at stille mig i, er det lys, at jeg hører på psykiatrisk afdeling. Alt, hvad de foretager sig mod min person i det her land her, det tager politiet ikke op. Ja, vi havde en gruppe unge drenge jo på 13 år, for ikke så længe siden jo. Som jo nok ikke blev taget seriøst af deres forældre jo, efter at de havde stalket mig op til flere gange. Jeg bryder mig ikke om at blive sat i en situation, hvor at jeg skal overveje, om jeg skal pande nogen, for at de kan forstå, at det er alvorligt, og de skal lade være. En eller anden opdigtet historie omkring noget cykelværk, som ikke har noget på sig. Som jeg jo også stiller nogle spørgsmål omkring med hensyn til min overbo jo. Og min nabo er yderligere endnu en gang, om de har haft fingrene i maskinen. Jeg har i hvert fald set også en 13-årig dreng have relationer i hvert fald til min overbo. Som politiet åbenbart er i samarbejde med. Fordi de udnytter sig og nærer sig sikkert rigtig godt af den intelligente virksomhed, som Facebook jo repræsenterer i vores land. De her religiøse, skotiske, sindssyge, katolske røvhuller i vores land jo, med deres Abraham-tro, Grand Trisse. Vi kan i hvert fald se det med deres lodne lorteskæg. Og nu har jeg været inde og nævne overfor jer med spaghetti-italienere. Ja, det har jeg så stillet nogle spørgsmål ting omkring. Om det var derfor, man inviterede jøderne herop. Om det var den del. Fordi de havde relationer til muligvis den royale slægt. Så er det billede, det vender på hovedet. Og så ved jeg ikke lige, hvordan og hvorledes. Det er spørgsmålet i hvert fald med hensyn til det. Eller om de var gjort af noget andet, eller... Vi kan i hvert fald også se, at tyskerne gik også i samarbejde med italienerne og Japan, ikke?
yderligere også noget historie i Japan, muligvis årsagen til, hvorfor man var i samarbejde med dem. Det hele, og hele omdrejningspunktet er X. Forstår I det? Enten imod X eller med X. Jeg har nævnt nogle kategorier for jer derude, ja. Frø og grøn alien og The Greys og alle mulige betegnelser. Alle mulige latterligt gagaglort, som er omdrejningspunktet og hvad det omhandler, det her. Hvilket jo også har gjort, at jeg har stillet spørgsmål omkring medicinen, der bliver delt ud til patienterne på psykiatrisk afdeling. Med HPV-vaccinen også. Og man ønsker at illuminere de her individer og gøre dem til det samme som de andre. Og ikke oplyse dem, at det, de bærer rundt på, er nedstammer fra en royal slægt. Og muligvis er årsagen til, hvorfor de er royale den dag i dag. Der vil signelsen muligvis give en gave af andre dimensioner. Fysisk som psykisk. Og så er vi tilbage til det med heksudryddelsen, ikke? Så man vidste måske udmærket godt, hvad man var op imod. Nu er det sådan, så... Ja, der har jo været EM. Der er jo EM-fodbold. Og jeg har jo udlagt noget for jer på Instagram nogle af de andre gange. Som jeg ved i hvert fald, der var nogle af mine naboer, der i hvert fald nød rigtig godt af. Det gjorde de jo nok, fordi de boede tæt på mig. Og at de kunne se, at der var en direkte forbindelse fra mig af til kendte fodboldspillere. Kendte fodboldspillere, som sikkert også synes, det var meget morsomt. Det, der forekom på min profil, når det havde noget at gøre med deres spil. Og muligvis kunne de heller ikke lide det, da man jo nok måske kunne stille nogle spørgsmålstegn omkring, det var fikset kampe, nu når jeg i hvert fald havde ordet i min magt hver gang. Og man i hvert fald kunne se, at der forekom i hvert fald en sammenlignelig udfald af kampene. Som jo stiller mig spørgsmål, hvorfor det er, at nummer 7 i stuen til venstre ønsker at sabotere min mulighed for at kunne se kampene, da det er forekommet her på det sidste, hver gang at personen han har været i nærheden af mig. Ham, der udgiver sig for at være tømmer, som er bosat sammen med ungdomskonservativ, en kvinde fra ungdomskonservativ, som muligvis på en eller anden måde i hvert fald har forbindelse til psykiatrisk afdeling. De der mennesker skal ikke have noget at gøre med mig. Overhovedet. Som jo har gjort, at man ønsker at lukke mig ude, så jeg ikke kan se kampene. Hører I det? Det vil sige, at man har inficeret appen. Og det har man gjort på sådan måde, så at appen fryser. Så er jeg nødsaget til at gå ind i lager og rydde catch, for at appen så virker igen. Det her forekommer både på min tablet og min telefon. Og sjovt nok er det hver gang, at han er i nærheden af mig. Og jeg har også lagt mærke til, at han skal i nærheden af mig, og det udnytter han så sin hund til at komme i nærheden af mig med. Det lige forekom også i går. Stuen 7 til venstre. Vadholm.
Nu er det jo sådan, at jeg har ringet ind og brokket mig til DR, da man offentliggjorde det med min medicin jo. Der offentliggjorde man det præparat, jeg lige havde været inde og jeg var løbet tør for hos min læge. Og nu er det sådan, så jeg kan se også, at min læge, hun er sådan klam kælling, jo, som har jo indlagt mig tidligere før, da min tidligere læge jo sagde mig op, på grund af, at hun modtog et pænt brev fra min advokat. Så jeg skal også skifte læge yderligere endnu en gang, da jeg ikke skal have den her læge, som jeg har på daværende tidspunkt. Men efter jeg har været inde og bestille den medicin, og jeg har været nede og købe den, så har jeg også lige fået at vide, at denne her gang er det sidste gang. Men det var det forrige gang. Så jeg ved udmærket godt, at det er det sikkert er noget, at min læge har lavet på sådan en måde, så jeg skal kontakte hende. For jeg har været inde digitalt og fikse det. Og det kom jo fucking på landsdækkende tv jo. Både i aftennyhederne 18.30 og så i aftenshowet også. Der var fandme omtale omkring mit privatliv fra min e-box fucking i TV-avisen og i aftenshowet. Hvilket gjorde, at jeg fik sådan en brist, da jeg egentlig ringede ind til DR og brokkede mig. Og nu kan I så se, hvordan 7 stuen til venstre åbenbart er informeret så meget, at nu er det jo bare mig. Nu er det jo, fordi jeg er psykisk syg, ikke? Fordi de fikser sådan nogle ting og krænker mig på landsdækkende tv. Så det er jo bare mig. Så er det, at de ikke ønsker, at jeg skal sikkert se den kanal, at jeg ikke skal have lov til at bruge appen. Men jeg kan jo bare gå ind på browseren, så de kan jo ligesom ikke lukke mig ude. Altså, de er jo ikke helt normale, de der mennesker jo. Så er det mig. Så er det mig, der ikke skal have lov til at se det tv, når det er dem, der sidder og udnytter mine private ting fra min digitale e-boks. Og fucking laver et helt tv-program på min private e-boks. Så er det mig. Det er ikke den nyhedskanal. Det er jo så også det, og problemet ligger jo, fordi det er jo så påstand mod påstand. Og hvad er det, det her all media militærlort jo er udgjort af? De sidder med alle sammens informationer ind over de her rådne lortetelefoner jo. Sjovt nok havde jeg lige downloadet F-Secure. Jeg troede, jeg var mere sikker. Det fandt jeg i hvert fald ud af. Det var jeg i hvert fald ikke. Der stod også København nede i bunden på browseren. Så jeg skulle nok have tænkt mig om det, og tænkt, at det er i hvert fald ikke sikkert, det der i hvert fald. Men er det ikke utroligt, at jeg skal sidde og tænke over, når jeg sidder og bruger min browser, hvem er jeg koblet op til nu? Er det Bagsvær? Er det Gentofte? Er det Sydkøbenhavn? Er det København? Er det Søborg? Det er nogle af de ting, der forekommer nede i bunden jo, når de tager min telefon. Og da jeg hentede den browser ned, ja, så skulle jeg finde mig i, at det blev offentliggjort på landsdækkende tv. Nu er det sådan, så jeg har også påstået noget andet omkring konservativ, som jeg sikkert forstår, at konservativ og den skotiske Facebook-ordning, med deres intelligente virksomhed ind over vores land, som iværksætter teater på sådan en måde, så de kan lovstille og lave lovkrav til det, de har iværksat, som så er det, man kalder false flag, for at kunne rykke med vores frihed. Og jeg kan komme med et eksempel. Der var noget omkring nogle scootere, med noget ulykke og noget ude på åben hav. Sjovt nok var det amerikanere, der var indblandet i den situation. Og hvad skete derinde på området? Ja, der blev lavet en ny lov, og hvor frihed blev indskrænket. Hvilket så kan spørge os selv om,
om det, vi ser på tv, som jo er all media. Den her militærvirksomhed, deres intelligente lortapparat, om de rent faktisk har fået penge for at fikse det, for at indskrænke vores frihed. Det her, det stopper jo nok ikke, forstår I, indtil at de har lavet lov, så de har krammet på os, hvis vi træder bare lidt forkert. Det er jo det, jeg kan se i hvert fald på min bogpæl, når de har så pænt rykket ind omkring mig, og skal sidde og lukke min app ned konstant. Det er jo ikke kun DR-appen. Det har også været Tinder. Og nu ved jeg jo så, hvem der har lukket mig ud af Tinder. Det er jo det her konservative, skotiske røvhuller jo, som åbenbart ikke ønsker, at jeg skal have lov til at begå mig frit med dem, jeg har lyst til i mit eget land. Den her skotiske, engelske besættermagt, som sidder og fifler med vores frihed i vores land. Til mit held, så er der nogle danskere, der lytter til mig derude. Hvilket jo så forekommer på sådan måde, at de sikkert også bliver opmærksomme på sig selv. Da de også er danskere, og ligesom forstår, hvad de her Abraham rødtoppe foretager sig i vores land med deres sindssyge lortetro ind over vores andre. At de ikke stopper, før vi alle sammen er mixet op til et eller andet af deres sindssyge slags. Så hvis vi andre skal have vores frihed, så skal det foregå på en psykiatrisk afdeling, hvor de kan sidde ind over vores sexliv, og sikkert også udnytte os seksuelt, som jo også forekommer på psykiatrisk afdeling. Kvinderne bliver luderliggjort, for de får sikkert ikke lov. Man kan også forestille sig, at de bliver prostitueret gjort af den her organisation. Noget man faktisk har set også yderligere i Bosnien, da FN tilbød dem hjælp under efter krigen i 1995, som var med til deres slavisering af kvinderne i Bosnien. Sikkert yderligere endnu en gang et eller andet jødisk sindssyg. Jeg forstår ikke, hvordan de kan have indflydelse stadig. Jeg forstår ikke, hvorfor der er et samarbejde ind over linjen. Og desværre, så er jeg meget trist over at se, at vores eget kongerige muligvis også er indblandet. Den russiske del vil jeg gerne have noget mere info om. Den har jeg ikke nok info omkring. Jeg ved fra Tyskland af, at man ønsker at lukke dem ud. Det har jeg set. Den historie synes jeg også, I skal gå ind og være opdateret omkring med hensyn til Danmark. Tyskerne kom åbenbart to gange under 1. verdenskrig. Der var også noget med Tyskland. Nogle af de baser, vi har i Danmark, der kan man se, at man frygtede tysk invasion under 1. verdenskrig. Og man har også stjålet mit blod, lige så snart man fik chancen for det jo. Yderligere endnu en gang har sådan nogle rødhårede folk forekommet. Noget, som man i hvert fald skal lægge mærke til, i hvert fald, det er dem, som sætter en pegefinger under næsen, holder sig for næsen, og en pegefinger op i tændingen. Det er besættermagten, som ønsker, at vi andre skal være syge, når de foretager sig det her. For de sygeliggør os.
Hvilket jo har jo gjort, at jeg har været inde og påstået i hvert fald, at hvis det her det forekommer, at en del af vores befolkning ikke skal have lov til at have vores frihed, som er udryddelsestruet, fordi at den her besættermagt sidder ind over os med deres sindssyge lortetro, så er det jo så, jeg har været inde at sige, at jeg jo mener, at aldersgrænsen muligvis skal ophæves for de her individer, hvis de skal have chancen for at kunne stifte familie en dag. Og så er det måske, at man sætter en pegefinger op i tændingen til mig for de her individer, som jo allerede sidder og lukker mig ned. Det er hele årsagen, og de er skylden. Som jeg godt kunne tænke mig noget mere yderligere information om. Jeg gæstner jo på, at det er noget sygepleje, man har uddannet til at varetage Jeg vil gerne takke af herfra. Jeg tror, jeg har sagt nok. Vi kan vel selv efterhånden selv regne det ud derude. Tak.